i landet, hvis man begynder at vende kokasse. Det er så ikke alle, der gør det. Men der er nok mange, der spørger, hvad? Hov. Der er gravet hul her. Ja, det fandt mig i første hug! Hold kæft, mand! Er man skarp, eller er man ikke skarp? Der ligger en månetorbist! Ja, der ligger henvend. Prøv lige at høre. Der var lige et hul, og nede i hullet, der ligger simpelthen en månetorbist og æder. Nej. Første kokasse overhovedet. Kom lige med dig, ven. Jeg vil jo ikke ødelægge dig, vel? Hvor er du fin. Jeg ryster helt. Men prøv lige at se, nu kommer den her. Ikke også? Prøv lige at se her. Hvor den graver. Det går ondt. Den har bare graveben, den her. Prøv lige at se nogle muldvarpeben. Det skal I lige se. Prøv lige at se de der muldvarpeben der.